Vi har om Homers Odysseen. som handler om Kyklopens grotte, og vi har så vers 216 til 298, som så er mødet med Kyklopen. Og her kommer så et resumé. Odysseus og hans mænd, akajerne fra Troja, kommer til Kyklopens grotte, efter de har indtaget Troja, og de er nu på vej hjem til Ithaka. De kommer til grotten, hvor Kyklopen så ikke er hjemme, og mændene de ser maden, og her der tigger de Odysseus om at få noget, men han vil hellere vente til han selv, eller til Kyklopen kommer hjem, fordi at han vil gerne have, at det skal være på gæstemanér, det skal foregå. Men mændene de lytter så ikke til ham, og går i stedet for i gang med at spise maden. Lidt efter, da Kyklopen han kommer tilbage med sin kvæg og brænde til at tænde op, der lukker han så grotten med en klippe, og udbryder til Odysseus og hans mænd, fremmede, hvem er I, og hvorfor er I her? Mændene de fortæller, at de er akajer, og de kommer fra Troja, og de er Agamemnons mænd, og beder om foræringer og anden hjælp, fremmede folk kan forvente. Han siger med respekt, at han skal frygte gudernes straf, hvis de ønsker hjælp, forsøger sig med alle, der beder om hjælp, og tryller om bistand. Kyklopen siger, at han er ligeglad med guderne, og at han bare gør, hvad der er bedst for ham selv. Han vil ikke skåne Odysseus og hans mænd i frygt for guderne. Han spørger, hvorhenne deres skib de er, men Odysseus ved godt, at det er en fælde, så derfor svarer han ikke på det, men siger i stedet for, at Poseidon har knust den imod en klippe. Og Kybelon, han Kyklopen lød være med at svare og gribe sig ud efter mandskabet, som han begynder at som han åd op lem for lem til et ordentligt måltid, og mændene de skriger med armene rakt op mod Zeus, men da Kyklopen til sidst havde fyldt sin mave med menneskekød og sødmælk, der tager han så en lur strakt ud blandt dyrene i grotten. Man kan ligesom sige, at i det her tekststykke, der ser man mødet mellem to forskellige kulturer, hvor i at Odysseus og hans mænd, de er den civiliserede gruppe, mens Kyklopen symboliserer den usiviliserede. Men alligevel så er Odysseus og hans mænd ikke særlig civiliserede, da de kommer til Kyklopen. Det kan man se i det her citat, hvor de egentlig bare begynder at spise af maden, inden Kyklopen selv er kommet hjem. Og i den forstand er det jo ikke særlig civiliseret, fordi man bare begynder at spise andres mad. I det her citat ser hvordan at Kyklopen er den usiviliserede, i og med at det på den tid var, når man mødte andre, så gav man ligesom hinanden gæstegaver, og man sådan inviterede en først ind, før man spurgte, hvem de var. Men Kyklopen, han spørger bare her med det samme, hvem Odysseus er, og hvad de vil. Samtidig er der også en anakronisme, som betyder, at der er noget, der ikke tidsmæssigt passer ind. Og her spørger Kyklopen jo om de er, om de er vikinger. Og hvis man skal sætte tid på den her tekst, så foregår den 1200 år før vores tidsregning, hvor vikingetiden først er 800 år efter Kristus. Så der er ligesom noget, der ikke passer sammen her. I den her tekst er der faktisk ikke nogen numeriske lignelser, men vi har fundet en almindelig lignelse, som vi har streget over nu, og den lyder: men olmsted som han var, lod han være med at svare, rejse sig bræt og greb ud med hænderne efter mit mandskab, snappede to og gav dem dask, som man afliver hvalpe, ned imod gulvet, så hjernen flød ud og besudlede jorden. Altså det er jo ikke en rigtig numerisk lignelse, men det er alligevel en slags lignelse, som man har med. Men det er lidt atypisk, at man slet ikke kan finde nogen numerisk lignelse i vores stykke. I det her citat, der understreges det igen, hvordan at Kyklopen er den usiviliserede, fordi han siger, at Odysseus har først sagt, at med respekt for guderne, så skulle han tilgive dem og ikke dræbe dem.
Men Kyklopen siger, at han er ligeglad med guderne, og han foragter dem. Så der ser man også, hvordan at han på den her tid i hvert fald er uciviliseret, og at mens Odysseus og hans mænd er de civiliserede, fordi de har et regelsæt, og de har en gud. Og så lige til sidst, så kan man sige, i forhold til heltebillederne i den her tekst, så er det jo Odysseus, som er helten, men han er en meget anderledes helt i forhold til f.eks. Hektor, hvor han meget sådan er i forhold til krigerisk og altså modig og sådan. Der er Odysseus mere listig og klog, så man ser ligesom to forskellige heltetyper i Iliaden og så vores tekst her.